Hvis vi så kigger lidt på vores bevidsthed, altså hvordan er det, vi tænker, hvordan organiserer vi os, og hvad sker der i hele taget, og sådan noget. Og hvis man sådan studerer historie, så kan man se, at der sådan, sker nogle store skift op igennem tiden. Og et af de store skift, det var omkring år 0, altså for et par tusind år siden. Dengang der var Jerusalem det store handelsknudepunkt. Der kom kamelkaravaner fra Indien til Jerusalem, og derfra sydpå til Afrika og nordpå til Grækenland. Og det her handelsknudepunkt, det var altså datidens rigdomscenter, ikke? Der flyttede en rigtig stor del af den græske befolkning flyttede ned til området omkring Jerusalem. Så derved omkring år 0, der var halvdelen af dem, der boede rundt omkring Jerusalem. Det var grækere, den anden halvdel, det var jøder. Ikke? Og så kom der altså noget fra Indien også, men det var sådan mere sådan transit. Ikke? Der opstod så to meget store nye kulturfænomener der omkring Jerusalem. Og det ene, det var jo altså det her med den græske kultur og den jødiske kultur. Og de smeltede sådan sammen der omkring Jerusalem og dannede så på et eller andet tidspunkt det, vi kalder den kristne kirke, som har de her to bevidstheder, den græske og den jødiske, og det er sidenhen blevet til den europæiske kultur. Ikke? Der var så også et andet fænomen, og det var, at der var nogle af de her jøder, som lærte af inderne, som kom med de her kamelkaravaner, og det gav et kultursammensmeltning med jødisk kultur og indisk kultur. Og det en af dem, der sådan, var mest aktiv på at skabe den her nye kultursammenstød, det var den historiske Jesus. Og der opstod så det, man i dag kalder Jesusbevægelser. En hel masse kollektiver, hvor folk flyttede sammen og altså koblede sig med jødisk bevidsthed og indisk bevidsthed. Og den kobling, det gjorde man dannede sådan kollektiver, boede sådan 20, 30, 40 mennesker sammen. Man havde fælles økonomi, mænd og kvinder var fuldstændig ligestillede, børnene havde det godt. Man gik og omfavnede og kyssede hinanden, fortæller mange skriftlige kilder fra den tid. Ikke? Og de her kollektiver bredte sig over hele datidens verden, altså hele Nordafrika, Grækenland, Italien, det nuværende Spanien osv. Overalt opstod der de her kollektiver, som var sådan en modspiller til Romerriget. Romerriget, det var jo sådan nogen, der benyttede sig kun af den græske bevidsthed, og som altså havde sådan en forestilling om, at vi skal bare have en stor hær, og så skal vi herske over hele jordkloden, og når vi så hersker over hele jordkloden, så kan vi få fred, og så har vi styr på det hele. Ikke? Altså lidt ligesom vi ser hos amerikanerne i dag. Ikke? Men de her Jesus-bevægelser, de her kollektive grupper, kom der altså simpelthen flere ved, og det blev sådan et folkeligt pres fra leden af, med en visdom, som var langt sådan mere fornuftig end den der græske, hvor man bare skulle have militær og styr på det hele. Ikke? Så det var et kulturfænomen, som ændrede verden fra at være sådan et romerrige til at det gik i opløsning, og det blev sådan mere folkeligt. Hvis vi så hopper frem til omkring den sidste halvdel af 1700-tallet, så kom der igen en kultursammenstød mellem den europæiske bevidsthed og den indiske bevidsthed. Fordi på det her tidspunkt, der var Indien besat af englænderne, og så kom der jo sømænd til Europa fra Indien, som kunne fortælle om den indiske bevidsthed. Og det betød, at vi der i slutningen af 1700-tallet, der fik vi en man kunne kalde det en kulturrevolution. Ikke? Fordi kirken havde på det her tidspunkt bildt alle mennesker ind, at nede i underlivet, der var vi dyriske, vi var onde, vi var sådan nogle vemmelige nogen, ikke? Det seksuelle var syndigt og sådan noget der. Så man skulle hæve sig op over det dyriske af sig selv, og så skulle man sådan
blive civiliseret, ikke? Og hvis man ikke hævede sig op over det der, jamen, så var man onde, og så skabte man en masse problemer. Ikke? Der var specielt kvinderne, de havde meget svært ved at hæve sig op over underlivet, ikke? Og derfor så blev man nødt til nogle gange at fange en af de der kvinder og torturere hende og brænde hende levende på bålet. Og man brændte ca. 50.000 kvinder levende på bålet, ikke? Fordi de var i kontakt med underlivet. Ikke? Men de sømænd, der så kom hjem fra Indien, de fortalte om de indiske mennesker, som ikke undertrykte det dyriske i underlivet. Og efter europæisk forestilling, jamen, så må de jo så være onde, men det var de ikke. De var kærlige, de var sociale, de var legende, og det betød, at der var flere og flere grupper her i Europa, som tænkte, jamen altså, hvis inderne ikke behøver at undertrykke underlivet i sig selv, så behøver vi heller ikke. Og derfor kom der sådan det, man i dag vil kalde en terapeutisk bevægelse, hele slutningen af 1700-tallet, hvor man skreg sin gamle undertrykkelse ud, vreden og sorgen og alt det der, hvor man havde sådan undertrykt sig selv. Det skulle man holde op med, og så skulle man være frie og kærlige og sociale og sådan noget der. Ikke? Og det var hele fundamentet for den revolution, der kom i slutningen af 1700-tallet, og som skabte det, vi i dag kalder demokrati og parlament og den slags ting. Ikke? Hvis vi så hopper frem til vores tid, nemlig der i 1900, slutningen af 60'erne og begyndelsen af 70'erne, der fik vi endnu sådan en påvirkning fra Indien. Hvor alt det der med kvindefrigørelsen og børnefrigørelsen og alt det der, der opstod der i begyndelsen af 70'erne, det var i den grad koblet sammen med en forestilling, som kom fra Indien om, at vi skal genforene os til det oprindelige og naturlige. Nu har vi så her i de sidste 10, 15, 20 år en ny kulturrejsning. Denne gang ikke fra Indien, men denne gang fra Kina. Hvis man vil studere på et amerikansk universitet, studere samfundsvidenskab på sådan et progressivt universitet, så førsteårsstuderende, halvdelen af de bøger, som de skal læse i dag, det er gamle kinesiske skrifter. Fordi man ved godt, at Kina har et eller andet i den gamle kultur, som i den grad handler om at have en fri bevidsthed, i stedet for den her selvundertrykkelse, som skaber alle mulige problemer. Og det blev jeg også klar over der på et eller andet tidspunkt. Det tog mig cirka 20 år, inden at jeg for alvor forstod den der gamle kinesiske kultur. Jeg troede, det var meget, meget indviklet, men så opdagede jeg jo altså til allersidst, at det var det slet ikke. Det vil jeg lige fortælle lidt om, ikke? Nemlig, og det bruger jeg sådan nogle symboler her, ikke? Det er nogle gamle kinesiske symboler. Det er sådan, at kineserne opdagede, at man har sådan nogle elektriske baner på hudens overflade. Man har 3 kredsløb herover, 1, 2, 3, og herover har man også 3 kredsløb. Og de her kredsløb, der er sådan en elektrisk strøm, der forsyner overfladen med en elektrisk ladning. Det som kineserne så opdager, det er jo, at man kan lave sådan nogle muskelspændinger, altså her og der. Og man kan lave muskelspænding her, man kan lave muskelspænding her, man kan lave sådan nogle muskelspændinger, ikke? I de her 2 tilfælde, der har man ikke nogen muskelspændinger, ikke? Men når man har sådan nogle muskelspændinger, så kan man bremse strømmen i de her baner. Og så kan der altså opstå det fænomen, at man kan fx have en lav ladning, det tegner kineserne med gul farve, og så kan man have en høj ladning, det tegner det med en rød farve. Og det skal, ikke? Og hernede, der har vi altså en høj ladning og en lav ladning. Der har vi høj, lav og høj. Der har vi muskelspændinger både heroppe og hernede. Ikke? Så man kan altså indtage 8 forskellige energimønstre på kroppens overflade. Men fordi der er nogle baner her og nogle andre baner her, så kan man have forskellige mønstre i de 2 sider, og det tegnede
jeg tegnede så på den måde her, ikke? Hvor man altså har, det er bare sådan nogle tilfældige nogen, jeg har valgt, ikke? Men helt tilfældige er det ikke. Fordi sagen er nemlig den, at fra alle steder på kroppens overflade, der går der jo nervetråde op til hjernen. Så det elektriske mønster, man har på overfladen, det elektriske mønster får man så også herinde i hjernen. Sådan at på kroppen har man altså en energistruktur, og inde i hjernen får man den samme energistruktur. Det betyder, at hvis jeg for eksempel indtager det energimønster her, og kigger på en bestemt social struktur, jamen så lægger jeg mærke til nogle ganske bestemte ting, som passer til den struktur her. Hvis jeg så skifter over til det energimønster her, så inde i mit hoved, der begynder jeg så at lægge mærke til nogle andre ting. Og hvis jeg så skifter til et tredje energimønster, så skifter den elektriske struktur i, og så lægger jeg mærke til nogle tredje ting. Så der er altså en direkte sammenhæng imellem energimønstrene og så bevidsthedsstrukturen. Jeg har så lavet 4 eksempler heroppe, som viser noget omkring det her. Det er det gamle europæiske mønster. Hvor man altså i højre side her, der har man det gamle græske bevidsthedsmønster, og i venstre side, der har man det gamle jødiske bevidsthedsmønster. Og de to, de smeltede sammen dernede omkring Jerusalem og dannede så fundamentet for den europæiske kultur. Og det er jo så sådan, at hvis man er venstreorienteret, jamen så har man sådan arbejderklassen og kapitalistklassen, og man har sådan noget der med det dyriske og naturen, og så har man heroppe forstanden, og så skal man så kontrollere det hele, og man skal have styr på det hele, og alt sammen skal styres sådan for ovenaf. Hvis man så kigger på alle de højreorienterede, så har de det gamle jødiske energimønster, hvor man sådan mærker sit hjerte, man mærker et eller andet. Så man står i en eller anden bestemt situation, så skal man ikke analysere og komme med 1000 teorier. Så skal man mærke efter sit hjerte, hvad er rigtigt at gøre her, og så skal man gøre det. Ikke? Det er sådan den højreorienterede. Der har vi sådan den europæiske kultur. Ikke? Den arabiske kultur, de er så stivnet et andet mønster. Sunni og Shia-muslimer. Den ene gruppe, de har sådan det dyriske jeg, det er sådan nede i underlivet. Ikke? Og så har man det heroppe, hvor man så indretter samfundet, sådan at det er præsterne, der styrer, det er Gud Allah, der sådan er samfundet, og det enkelte menneske skal så underkaste sig det guddommelige. Ikke? Så har man en anden arabisk gruppe, ikke? Hvor man ser det på en anden måde, nemlig at Allah, Gud, er fundamentet, og mennesket er en overbygning på det guddommelige. Således at det menneskelige, det er ligesom Allahs tempel. Vores kroppe er Allahs tempel, og det er Allah, der er den grundlæggende energi i os. Og det skal vi sådan lade os føre af, og ikke herske selv, men hele tiden mærke, at vi er Guds tempel, vi er Allahs tempel. Det er sådan den arabiske. Her der har vi et gammelt indisk mønster, som vi i dag genfinder hos republikanerne i USA. Ikke? Altså vi har for eksempel her præsident Trump, ikke? Som er meget sådan kropslig og følelsesmæssig og hvordan han hører os. Og så lige pludselig så får han en eller anden skør tanke heroppe. Han har ikke en skid kontrol over det, er bare sådan en tilfældig tanke, og så forfølger han den der, og det bliver mere og mere sindssygt og vanvittigt, hvad han siger, og men det betyder ikke noget, for alle hans tilhængere, de er fuldstændig ligeglade med det. Det eneste, de lægger mærke til, det er hans energi nede i kroppen der, ikke? Hvor han sådan, og det som er det fundamentale i deres politiske overbevisning, det er, at de vil ikke have nogen styring af samfundet. De vil have, at man koordinerer sig med sin nabo.
inden for den republikanske bevægelse, der har vi så også nogen, hvor deres kroppe er næsten døde, og hvor de sidder heroppe, og der skal være styr. Der er sådan, jeg har set sådan nogle fjernsynsudsendelser med sådan en anden republikaner der, som står og snakker. Det eneste, der bevæger sig, det er munden. Ikke? Og vi skal have lov og orden, og vi skal have lov og orden, og så skal vi have lov og orden, og så skal vi have lov og orden, og så skal vi have lov og orden. Så det er fuldstændig sådan. Nå, inden for indianerkulturerne, der ser man noget af det der, ikke? Altså sådan et eller andet, der er en høvding, ikke? Der er ikke nogen dialog. Overhovedet ikke. Der er kun visdom. Så derfor så sidder høvdingen på et tidspunkt og snakker, og der er ikke nogen, der afbryder, og ikke nogen, der stiller spørgsmål. Og når han så er snakket færdig, så siger han, jeg er færdig. Der er ingen kommentarer. Så har vi nogle medicinmænd, som alt er fyldt med ånd. Alle dyrene er åndelige væsener, træerne og buskene er fulde, selv en sten er fyldt med ånd. Det hele er et stort åndeunivers og sådan noget. Så der er sådan nogle forskellige kulturmønstre. Det er selvfølgelig mest interessant at kigge på vores egen kultur, hvordan den har udviklet sig. Og den har jo udviklet sig altså på den måde her omkring år 0, at vi fik den græske og den jødiske bevidsthed. Ikke? Hvis vi så hopper frem til 1400-tallet, så skete der så det i 1400-tallet, at kirken og adelen hævede sig op over de dyriske underlivet og fortrængte det og sige, at vi skal være de civiliserede. Kirken mente, at seksualiteten var syndigt. Gud havde accepteret det, for man kunne sætte børn i verden. Men ellers så skulle man ikke have sex. Adelen, de ville godt herske over hele jordkloden. De ville ikke være dyriske. Så man hævede sig op over det her. I midten af 1800-tallet, så fik vi så en spaltning mellem højre og venstre side. Det er jo sådan, at vi har 2 hjernehalvdele. Ikke? Og de her 2 hjerner, de kan sådan samarbejde, men man kan også ligesom have sådan forskellige tanker i de 2 sider. Ikke? Men der i midten af 1800-tallet, der fik man sådan en permanent spaltning, så at det man har i den ene side, det er sådan, det bliver til en selvstændig bevidsthed, og det man har her, det bliver så til en anden bevidsthed. Så de 2 bevidstheder holdes fuldstændig adskilt. Og den ene, der har man sit jeg, og det er fundamentet for individualismen, og så har man sådan et eller andet tomrum, eller nogle abstrakte tanker, eller sådan et eller andet i det andet. Ikke? Og denne her polaritet her, det har jo så medført, at der er nogen, der identificerer sig med den her gamle jødiske bevidsthed, ikke? Og tager fuldstændig afstand fra den gamle græske, og så er der nogen, der identificerer sig med den bevidsthed, og tager fuldstændig afstand fra den her ord. Ikke? Så derfor så har vi fået nogle højreorienterede og nogle venstreorienterede. Ikke? Og det er sådan et eller andet med, at alle de venstreorienterede, de sidder derinde, og så hakker de på den bevidsthed her, ikke? Og alle de højreorienterede, de sidder med den bevidsthed, altså hakker de på den bevidsthed, og i virkeligheden så sidder man der sådan, og herinde og hakker på et eller andet fantasi, ikke? Og så har man sådan et eller andet, der kører hjemme, så gør man det sådan. Og det har jeg så kørt i en år. På nogle sider har man faktisk kunnet bruge det til noget konstruktivt. Ikke? Altså sådan noget med en periode, sådan at det var meget sådan det venstreorienterede, og så kunne de løse nogle problemer der, så passede til den bevidsthed, og så nogle andre gange, så var det sådan højere, så kunne de løse nogle problemer, der passede til den bevidsthed. Men efterhånden, så er det nået dertil, at nu er det så stort set bare destruktivt. Så i slutningen af 80'erne og begyndelsen af 90'erne, så fik vi altså endnu en spaltning, hvor man altså før 1985, der oplevede alle sit jeg i hjertet og blev meget kropslig.
efter 85, så er jeget flyttet ind i hjernen, som sidder herinde i hjernen. Og så i vores underbevidsthed, der kan vi godt sådan, altså der er elementerne her. Så i vores underbevidsthed, der har vi så en seksdelt bevidsthed, ikke? Det kan man ikke holde ud, og derfor så danner man sig sådan et overflade-jeg, hvor man sådan skal forklare, begrunde et eller andet, som man ikke kan forklare.